Velkommen til vores YouTube-kanal. Husk at like og subscribe. Det var godt gået. Jeg skal være vært i dag og interviewe en masse spændende mennesker. Og det glæder jeg mig rigtig meget til. Velkommen til Spis Sandheden. Oh my god. Jeg tror, jeg kommer til at svare på alle spørgsmål. Ja, det tror jeg. Det er i dag. Det er en fortone. Ja. Du kan selvfølgelig også vælge at svare på, om jeg må læse dine sidste 3 sms'er højt. Skal jeg sgu ikke lige tjekke, hvad de sidste 3 sms'er er. Spørgsmålet lyder: hvilken af Mikas venner kan du mindst lide, og hvorfor? Har du ikke tænkt dig at svare på det? Jeg kan ikke engang komme i tanke om nogle af mine venners navn. Er det for sjov? Det er jo de lugte af afføring. Har I kogt grisehaler? Det er altså ikke den delikatesse. Det er ligesom at have snot i munden. Ja. Vis eller sig sandheden, kop! Jeg tager den her i stedet for. Puh, ja.